Hvad så, lidt gaming ammunition? Du er mig, Steffen, og velkommen tilbage til Assassin's Creed Unity. Det er godt og vel 2 uger siden, jeg sidst har spillet det her spil. Fordi jeg røg jo en tur på sygehuset. Så sidst jeg spillede Assassin's Creed, det var så før jeg kom på sygehuset. Og så jeg er spændt på, om jeg har glemt, eller jeg stadigvæk kan huske controlsene. I hvert fald, som jeg også har sagt tidligere, jeg tror altså, det her, det er en af de sidste missioner. Der står, "It all comes to this. Xiaomang is hiding somewhere in the temple. Find him and kill him." Jeg tror, vi er meget, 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 meget tæt på slutningen. Og missionen, den er lige her, og inden vi går i gang, synes jeg lige, jeg vil vise jer customization, gear loadout, equipment. Jeg synes, vi skal købe en chest, ny chest ting. Jeg har nemlig haft kigget på den her. Den koster 160.000, og som I kan se, så jeg tror, det er det værd. Det er en legendary, og den har lidt mere stealth, lidt mere health, end den, vi har på nu, som er den her. Men ellers så er det meget det samme. Den kan, eller den har det her chest, så jeg tror, vi bruger 160.000 på det her chest, chest plate, eller hvad fuck man kalder det. Vi har 209.000, så det er sgu fint nok. Vi prøver, køb, yes. Jeg kan vide, om jeg kan opgradere den, det kan jeg nok ikke, det koster nok alt for meget. Ja, 10.000, og der er ikke rigtig andet, jeg kan opgradere. Jeg kan opgradere den der. Har jeg lyst til det? Nå ja, den skiftede jeg faktisk også, den her, det har jeg lige gjort. Før der havde jeg den her i de sidste par videoer. Jeg skiftede til den her. Kan lige så godt opgradere den, kan vi ikke? Skal vi opgradere? Er det det værd? Vi prøver at opgradere. Yes. Sådan. Og det er simpelthen det, der er nyt. Eller der bliver nyt i denne video. Okay, lad os prøve at komme hen til missionen. Og I må undskylde, hvis det er, I synes, jeg lyder forpustet en gang imellem. Men det er simpelthen fordi, at da jeg røg på sygehuset, jeg fik jo en blodprop i hjertet på grund af en sygdom, jeg har. Og efter man har haft sådan en blodprop i hjertet, så bliver man forpustet. Og det er så det. Play the temple hedder missionen. Okay. Så er jeg sgu tilbage på loading screenen. Det har jeg længe ventet på. I will. I promise. Jeg kan vide, om det her det er den sidste mission. Egentlig. Okay, det er en af dem der igen. De der missioner, hvor der er flere muligheder. For at gøre det nemmere for en. Så ud til, vi har nogle forskellige indgange i hvert fald. Oh no! Så er det nok derfor, det er den sværeste sværhedsgrad. Assassinate Jamar. 62 guards. 14 hiding spots. 2 alarm bells. Det er okay. 9 entrances. Det vil sige, der er 9 steder, vi kan komme hen til ham. Lad os lige sorientere terrænet, som man siger. Der er noget hernede. Nå, det er en... Nej! Det var lidt dumt, det der. Det var faktisk lidt meget dumt. Men så er vi sgu i gang igen. Så er vi eddermame i gang igen. Starter hele missionen ud med en fail. Sådan, Steffen. Så ved man, at Steffen, han er gået i gang med at filme igen.
Okay, vi starter stadigvæk heroppe. Kan vi komme ind deroppe på tagene? Der står vagter der. Fordi jeg tænker, at vi kan jo ellers bare... Okay, så prøv at gå ned ordentligt. Prøv at gå ned ordentligt. Arno. Arno, ned. Tak. Ned. Down we go. Sådan. Tænker jeg, kan jeg ikke bare gå over her? Står vagter der. Du, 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 du. Som sagt, vi prøver lige at sondere terrænet. Skulle jeg ikke have gjort det der? Det var lidt dumt. For at være helt ærlig. Prøv at gå herom og se. Der er en deroppe. Stupid animal. De er hele vejen rundt. Prøv lige at se, om der er andre steder. Om de stadigvæk er herhenne. Okay, der er ingen lige her. Kan vi komme op her? Eller? Nej, det kan vi ikke. Der står nogle lige der. Scheisse. Så jeg tror godt, vi kan komme ind her. Eller op her, men problemet er bare... Nej, det kunne vi ikke. Problemet er bare, at de står lige deroppe. Prøv at gå en tak længere rundt. Hvem er her? Ser ikke sådan ud. Vores eneste mission, det er at finde Jamon. Det skider mig, men nok blive et problem. Kan jeg vide, om jeg egentlig skal gå ind ved the main entrance, der hvor det var, vi var på vej hen til at starte med. Det tror jeg lidt. Fordi der er ikke rigtig nogen steder her, jeg kan komme ind, synes jeg. Så når der stod 9 entrances, der var 9 indgange. Men er det fra fortets side, eller hvor er det henne? Det er jo lige det. Der er ingen vagter her i hvert fald, men vi kan jo nok ikke komme op. Nope. Nu har jeg i hvert fald været en hel gang rundt. Hvis der er nogen af jer, der ser med, som har klaret den her mission, så må I gerne sige, eller fortælle, hvordan I kom ind. Om vi tog the main entrance her. For jeg tænker, at vi kan prøve at bruge en berserk blade. Kan vi ikke det? På ham der måske? Sådan. Så går han i krig med sine venner der. Sådan, ja. Kom nu. Kan vi så gå herhen? Åh, nej. Der var lidt flere, end jeg har regnet med her. Okay, jeg tror, vi forsvinder igen. Nej, Arno, vil du godt lade være? Jeg hader, når han gør det der. Smukbombs. Smukbombs. Kom så, Arno. Smukbombs. Tak for det. Finally. Okay, så har jeg ellers en anden idé om, hvordan det er, vi kommer ind. Det er... Prøv at gå op på en af tagene her. Og så simpelthen springe derover. Fordi det burde vi jo også kunne gøre. Det burde jo ikke være helt umuligt. Gå springe derover, tror jeg i hvert fald ikke. Prøv lige at gå herop og kigge. Kan vi egentlig komme hen i det der træ? Nej, det kunne vi ikke.
Tror jeg ikke. Kan vi? Jo, kunne vi godt. Ja. Kan vi komme derhen? Yes. Den side? Nej. Jo. Det begynder at ligne noget. Hvor mange træer? Kan du komme op, Arno? Prøv lige at gå ned her. Kom så. Sådan. Det var ham. Så prøv lige at synkronisere lidt. Nej. Hvordan kan du se mig? Nej, Arno, hvor du godt lade være. Arno. Sådan. Og så ind her. Ind her, bare lige et par sekunder. Han opdagede os, om der stod et eller andet sted herovre. Prøv lige at kigge. For helvede, vi løb lige forbi alle dem der uden at blive set. Det var da fint nok. Nå, double R assassination. Det kan vi jo også gøre, alt det der står nede i venstre hjørne. 0 ud af 3 alarm bells sabotaged. Vi har fået en phantom blade. Fedt, så har vi to igen. Alarm bell in this area. Take that, son of a bitch. Prøv lige at kigge. Der er nogen der. Kan vi vide, hvor han er henne, Shimon? Han er sgu nok inden for et eller andet sted. Hvordan deling gør vi det her? Prøv at gå den her vej igen. Måske hvis jeg kan klatre op på bygningen. Prøv lige at se om der er. Oh nej. Hvem så mig? Der er ingen der så mig vel? Jo, ham der. Fucking svin, mand. Vent om. Tak for det. Okay. Ej, nej. Arno, ned. Ned. Hvem var det, der ser mig? Det er nogen derovre. Eller hvad? Eller var det ham dernede? Det er sgu da irriterende, det her. Where'd you go? I miss you so. Det der, det var ikke særlig klogt. Steffefefen. Du er ikke særlig klog. Nogle gange. Hov. Fatter det ikke. Fuck, det er irriterende det her. Fordi hvis jeg springer ned der, så kan jeg godt komme op ved hjælp af den der. Men jeg bliver nok set af alle de der motherfuckers, der er hernede. Så er chancen. Sådan. Nobody sees me. Because I am awesome. Han gemmer sig nok helt derovre. Skal du se. Okay, der er en bak derhen også. Der er en alarm bell dernede. Jeg gider vi ikke til at gå ned. I hvert fald ikke lige nu. Prøv lige at kigge på mappet her. Det er med et stort område. Er det ham lige der? If it is, så er han lige dernede. Enemy leader henne, yep. Flere dernede, smukt. Så går hernede, kan han så se mig.
Kan han sgu nok. Dang it. Hvad gør vi? Hvad gør vi? No. Jeg skal lige have måttet ræbe ham. Sådan. Så kan du få den. Så ser vi lige, om han har noget medicin. Nu har jeg kun 6 styks medicin. Ja, nede i en. Yes, for godt. Oh, shit, der er 2. Der var 2. De er stadigvæk dumme. Kan jeg vide, at man kan tage den ene, og så tage den anden bagefter? Det kan jeg godt. Godt tage ham her. Og så ham her. Sådan. Der er en, der kan se mig. Ikke mere. Dang it. Kan jeg vide, om vi skal ind i den her bygning? Jeg tror jeg lige, vi skal på en eller anden måde. Enten den her bygning, vi er på nu. Eller den der bygning, der er ved siden af. Der går også en idiot deroppe. For helvede. Godt nok mange vagter, det der er helt utroligt. Ned. Åh, nu. Godt. Så hvis vi kravler op her. Er der nogen, der ser det? Der er i hvert fald nogle guards lige der. Oh my fuckstickle. Det her. Oh, han er lige derinde. Se, han er lige derinde. Se. Yes, man. Så var han herinde. Okay. Prøv at gå hele vejen op. Hvis vi kan. Okay. Hop. Nej. You didn't see me. Gå ned. Tak. Der er han. Åh. Oh. Der. Nu kan I ikke se mig mere, vel? Nope. Åh. Oh. Op. Stop. Her. Vi ser, om der er nogen. Han er lige derinde, mand. Ned, Arno. Ja. Shit, et svær, mand. I don't know, Arno. Assassinate. Det er ikke godt, det her. Shit. Var det det? Nej, han forsvandt. Shit. Hvor er han henne? Dernede. What the hell? Hvad skete der lige der? Det var ellers en god måde, vi fik assassineret ham på. Nu er han helt dernede. What the fuck? Det er jo ikke færdigt her. Hvor man lige kunne TP'e sig derned. Det kunne også være skøn herlig.